Det er blevet palmesøndag. Det er den første dag i det, vi kalder den stille uge. Og lad os sammen bede. Jesus Kristus, du blev salvet som en konge, men salvet til at dø. Alligevel ønsker du, at vi skal huske kvinden, som salvede dine fødder. Du vil, at vi skal lære af hende, hvis navn vi ikke kender. Du vil have, at vi skal samle stumper af godhed op, som finder sted imellem os, og gøre disse øjeblikke til en levende del af vores liv med hinanden. Vi beder dig, væk det mod i os, så vi også tør bruge selv det mest styrbare, vi ejer, til at salve dig og dit rige. Du er himmelkongen på jord, du som er fra evighed til evighed. Amen. Det er som sagt palmesøndag. Det er den dag, hvor Jesus rider ind i Jerusalem, og de omkringstående, de skærer palmegrene af og lægger dem foran ham sammen med deres kapper. I dag kan der faktisk vælges mellem to prædikentekster, hvis der skulle have været almindelig gudstjeneste. De to tekster har det til fælles, at de fortæller om, hvordan en kvinde kommer ind i det hus, hvor Jesus er gæst, og hvordan hun salver ham med dyr salve. Og samtidig er de også enige om at fortælle om den forargelse, der er blandt de tilstedeværende over kvindens handling. Tænk, at hun vil være det bekendt. Men i Markus evangeliet falder også ordene, hvorfor øsle sådan? Når man er vestjyde, så ved man, at det er ikke godt. Men Jesus han reagerer lidt anderledes, fordi man kunne godt forestille sig, at han tænkte, at det er også alt for meget. Men det gør han ikke. Han er overbærende i stedet for at være i rettesættende. Men det er ufatteligt godt udtrykt, det med at øsle. Fordi øslighed er et gennemgående træk i fortællingerne. I begge evangelierne er husets ejer faktisk et eksempel på Jesu øselhed. At han bruger tid på at helbrede den spedalske, at han tør røre ved ham, at han genopvækker de døde, og at han holder hånden over den prostituerede, når der er nogen, der vil fælde dom over hende. Og øselheden den fortsætter ved indtoget til Jerusalem, med palmegrenene, med kapperne og hyldesråbene. Jamen, det er simpelthen sådan en helt kongehyldst, der er gang i. Og det bliver næsten for meget. Som palmegrenen her, så prøv at se, den er ret flot. Så er det jo ikke, så det, og det her det er bare en palmegren, vel? Altså, der er jo ligefrem også puttet glimmer på. Og glimmer, så det drysser ned på min hånd, når det er sådan, at man vifter med dem. Det har fået mig til at tænke på, at det er måske sådan, hvis jeg også skal se palmesøndag lidt. At denne dag, den drysser lidt på de efterfølgende dage. Den drysser på langfredag, hvor råbene skifter farve fra at være hyldestråb og til at blive nogle meget voldsomme råb, som på ingen måde har glimmer over sig. De går fra at være hyldestråb til at være råb, som kræver et liv. Det er nok nogle af de voldsomste råb i hele verden, i hele vores sprog. Og dermed så bliver salvelsen med olien forvandlet fra en øselhed til en kærlighedsgerning. Et drys, der lyser op i alt den mørke, som ligger forud. Det bliver forhænget i templet, som flænges, og dermed bliver det allerhelligste åbnet ud til verden. Det er solen, som vender tilbage,
og viser, at når verden er gået sort, ja, så vender lyset tilbage. Og påskemorgen eksploderer det hele. Det drysser ud på kvinderne, så de forstår for en tid. Men hyldesten, råbene fra palmesøndag, de klinger altså med påskemorgen, der hvor kvinderne ingenting kan sige og ingenting gøre. Og man kan sige også, at det her, de her råb fra palmesøndag, det her palmesving, at det kommer til deres ret. Og det er også derfra, at det stadig drysser på os. For det drysser hver eneste dag. Og det vidner til stadighed om evangeliets ødselighed. Det drysser på alle. Uden skelnen mellem, hvorvidt vi har fortjent det eller ej. Og der bliver ikke målt eller vejet på forhånd. Evangeliet lyder alle steder til alle tider. Også i disse dage, hvor vi ikke mødes, så svinger vi alligevel med palmegrenen og mærker, hvordan det drysser på os. For uanset hvad, så bliver det påske. Det bliver lyst igen. Det bliver godt igen. Og lad os på det håb sammen bede Fader vor. Fader vor, du som er i himlen, hellige vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. Vi synger salme nummer 81, vers 5 og 6. Salme nummer 81, fryd dig, du Kristi brud, vers 5 og 6.